Hej Bjørn! Hej Husum! Hvad laver du? Smiler stadig. Jeg kan lave en blog til dig! Eller, jeg har lavet min egen sodavand! Vil du smage den? Ja, den er god. Du skal så lige smage den ordentligt, jo. Ja, den er rigtig god. Vil du høre, hvad der er i, eller? Det vil jeg gerne. Det er to. Prøv at sige det. Hvad er det i? Der er gluten i, og en masse andet, som du ikke kan tåle. Jeg dør. Jeg dør nu. Jeg dør nu. Er der icebøkser lidt i? Så kan jeg ikke. Ja. Det er bare en prank, jo. Jeg er så stadig god. Nu skal du høre, der er sukker i. Hmm? Der er vand i. Mhm. Og bobler selvfølgelig. Hvad kunne du have boble i? Altså, det kan jeg ikke rigtig forklare. Drik! Hvad er der mere i? Der er også cola i forresten. Er der cola i? Er der cola i? Er der cola i? På en måde? Hvordan kan det være på en måde? Altså, jeg ramte Jørgen. Og så puttede jeg Jørgen i. Hvorfor er der hår i? Ja, det er også måden, jeg drejer rundt i det på, jo. Drik mere, Bjørn. Jeg har også en anden udgave, du skal smage. Hvad er der i den? Alt det samme. Den smager hat. Ej, ikke mere hat. Vestergaard. Jeg sagde jo, Bubber og jeg, vi var i familie. Han er i badekar. Jeg er i badekar, altså. Det smager lidt af, hvad hedder det, er der chokolade i? Altså... Ny smag! Fraklip! Jeg glemmer at trække vejret der. Piller væsken ud over sig en kæmpe montage. Hvad laver du? Der gik spørg Kasper ind der. Ja, det var det, jeg gjorde. Hvad laver du? Jeg smiler. Stadig. Jeg kan lave en blog til dig. Jeg mener, jeg har lavet det. Jeg har lavet min egen sodavand. Vil du smage? Sorry, man. Det er allerede slemt nok ud i forvejen. Nej. Smag? Nej, sorry. Det er bare en prank, jo. Du ramte slet ikke tungen der. Altså, det kan jeg ikke rigtig forklare. Jeg bliver sådan totalt fjollet på. Det bliver sådan helt hyggeligt. Jeg fik lige sådan et akavet øjenblik med... Jeg skal lige tænde på, hvad jeg har styrt. Hej Bjørn! Hej Husum! Jeg ved ikke, om der skal være mere mellemrum mellem vores replikker. Hej Bjørn! Mikker! Altså... Den blev totalt hus i hyggeflip. Hej Husum! Hahaha!
Velkommen til Spørg Jørgen. Sluk mig! Sluk mig! Ah, sluk ham! Det var alt for den her video. Hvis I synes, den var mærkelig, sjov, eller det grine bare en smule, så vil jeg meget gerne give den video et like. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Gå ind og tjek alle de her seje gutter ud. Der er Lasse Vestergaard, der er Pjavn, og så er der Jørgen fra Spillende i stedet. Der er link til dem alle sammen nede i beskrivelsen. Og så synes jeg faktisk bare, at du skal se en video mere. Der er den her, det sidste video sammen med Vrå. Af et eller andet grund, så er den ikke poppet op ved alle folk. Så jeg synes bare, du skal holde den og se den. Den er virkelig, virkelig sjov. Men YouTube, de vælger nogle gange at ødelægge uploads og sådan nogle ting. Så bare hop ind og se den, hvis du ikke har set den. Du skal like, subscribe, og så håber jeg, at vi ses i næste video. Hej!